Hej YouTube, i dag vil jeg gerne vise jer, hvordan I får Advanced System Car Ultimate 6, hvor du får hele versionen, ikke sådan lige prøveversionen, hele versionen, fuld version, og der er en kode til, hvor man plejer at købe, men ja, så har jeg jeg har koden, og det er købt, jeg fik det gratis med, da jeg skulle rense mit computer, så ja, I downloader det allerførst jo, og så, men hvis I ved hvad det er, så er det et antivirusprogram, der fjerner virus og sådan noget. Det er meget godt program, synes jeg. Jeg scanner min computer næsten hver anden dag, når jeg på min computer. Så var det jo også undskyld, jeg ikke har lavet nogle videoer sidste par dage, fordi der er jo lockout og sådan nogle ting. Her kommer der en video op, og jeg håber I kan bruge det til noget, men jeg tænkte bare, at jeg kunne lave en video nu. Så det er også lidt lang tid siden jeg har lavet en video, og det kommer jeg til at tænke på lige, når jeg køber mig bare for nettet. Så vi venter lige på det downloader. Ja, så når det har downloadet, så skal man også lige downloade det hele, og jeg har allerede downloadet. Jeg går det helt igennem med jer, så hvis der skulle komme noget, ikke? Ja, kom det med. Det er allerede heroppe, som jeg har. Det er lige for det. Så kan du trykke på næste. Det var noget. Jeg ser det meget lidt. Så har jeg installeret det hele. Ja, når jeg har gjort det, så har I hele systemet. Så der er sådan. Så kommer den her lige pludselig op. Og så kommer den her. Nu ser jeg den mit trådesystem. Det er sådan, så jeg skal tænke den. Nu skal vi helt det fikseret til. Så har jeg hele programmet. Så det går ud. Og så trykker jeg på hvad jeg har allerede indtastet koden, og det står lige der. Og så har jeg 217 dage tilbage, og det er næsten et år, tror jeg. Så ja, der kommer jo en kodelink i beskrivelsen og det hele. Ja, så trykker jeg lige grundigt scan. Nu er den udskrevet ikke, fordi jeg er sådan den her fra. Så trykker jeg lige grundigt scan, og så kan den scanne det hele i eller du er lige. Ja, så kan du også trykke her hurtigt scan, så den scanner alt det her. Du skal slå valg alle, så den fikser det hele. Ja, så imens I skal slå den her automatisk et eller andet rapper. Et eller andet, der står et eller andet automatisk progression. Og når jeg har trykket på det, så når der er fejl i systemet, så
retter den selv op og fjerner alle de videoer, så der er ikke inde i min computer, ikke på din computer. Så håber jeg nyder videoen. Og ja, som jeg sagde, så vil der komme lidt af koden, vil komme ned i beskrivelsen. Så der er ingen tvivl om det. Jeg skal nok lægge det ind, og koden ligger lige her. Så lægger den her. Jeg skal kigge. Skriver I den ind. Når jeg har skrevet det ind, så er det min. Ja, den skal jeg og kunne være, hvis jeg kommer til at glemme link i beskrivelsen. Jeg tror ikke, jeg kommer til at glemme det. Det var, ja, for YouTube. Og det var det, jeg havde for i dag. Jeg tror ikke, der kommer så mange videoer op. Jeg tror først, når skolen begynder igen, så kommer der mange videoer. Så det var fordi, jeg er lidt sammen med mine familier og familien og så en ferie. Og jeg er lige kommet fra Norge i går. 2 dage. Men ja, ses.